danskere som udstiller sig selv på skoler og sociale medier. Vi har haft agenter ude og snakke med eleverne. Du om, at din kammerat, han udstiller sig selv? Altså, jeg synes, det er trist, fordi han, jeg tror, han føler, at han er mere interessant at udstille sig selv. Men det er egentlig sådan, jeg synes bare, det er åndssvagt. Ja, selvfølgelig. Hvordan påvirker det undervisningen? Altså, han kan jo ikke rigtig sådan tage sin skolegang seriøst, og så synes han sådan lidt, det er mærkeligt, når vi tager den seriøst. Ja, okay. Mange tak, fordi I gad være med. Hvorfor er det, at du vælger at gøre dig selv til grin for at lave sjov? Fordi jeg spørger, og det kan jeg lide. Ja, men tænker du aldrig over, at andre de ser på dig, og tænker du ser dum ud, når du gør sådan noget? Nej, det må passe dem selv. Jeg har nu sendt et anonymt spørgeskema ud, hvor at, på 20 til 20 mand, hvor at tre af dem vælger at svare, at de selv udstiller sig selv med et grimt profilbillede eller noget andet lignende det. Hvor de andre resterende 17, de vælger så at svare, at de synes, det er latterligt, at de gør det. Hvad har du af holdninger til det? En tid, hvor man har brug for at udstille sig selv i jagten på likes, eller hvad det er, man går efter, når man vælger at udstille sig selv på sociale medier.